Vi befinder os i grotten, hvor Odysseus og hans mænd er. Kyklopen kommer hjem igen med fårene og spiser 2 mænd mere. I oldtidens Grækenland var sinia, altså gæstevenskab, et meget vigtigt begreb. Udover at Odysseus regner med at få en velkomstgave samt bistand og asyl, har han også vin med til Kyklopen som en værtsgave. Dette sinia underlægger Kyklopen sig ikke, hvilket understreger, hvordan Kyklopen er uciviliseret skabning, der ikke underlægger sig græske skikke. Da Odysseus giver Kyklopen vinen, er det også en bagtanke. Han opfordrer ved ordene Tanu Kyklop og drik vin til menneskekødet du æder. Kyklopen i at drikke vin, så han bliver fuld. Man kan diskutere hybris fra Odysseus, fordi han får påkaldt Poseidons vrede. Odysseus besidder ikke Sophrosyne, da han er dumdristig. Så giver Odysseus vinen til Kyklopen, som smager på den. Og så drikker han så meget, at han bliver fuld og falder i søvn. Folkene løftede pælen og rammede den spidse ende lige i øjet, mens jeg med et tag i den øverste ende drejede den rundt. Som en mand borer hul i en planke til skibsskrog, mens han svende med skiftevis ryg i den rem, der er slået rundt om skaftet på bordet, ser til, at den stadig er til. I episoden, hvor de stikker øjet ud på Kyklopen, kommer Nemesis, altså gudernes straf, til udtryk, fordi Kyklopen ikke underlægger sig gæstevenskabet til Sinia. Men vi ser også på oldtidens tro på Nemesis her. For Kyklopen var underlagt en profeti om, at præcis dette ville ske. Til gengæld understreger det Odysseus' Kleos. Han vil gerne opretholde sit ry og leve op til hans navn. Derfor bliver han nødt til at udtænke en god og smart plan til at komme ud af grotten. Senere, da de sejler væk fra øen, råber Odysseus til Kyklopen. Han siger, at han i virkeligheden hedder Odysseus og hoverer over, at han besejrede Kyklopen med en god plan. I oldtidens Grækenland gik man meget op i sin ære. Det hedder timæ på græsk. Her viser Odysseus, hvordan han går op i timæ, og hvordan han gerne vil understrege hans sejr over for Kyklopen.